Det er altså to gerningsmænd, hvor man ved, at den ene er mellem 175 og 180 cm høj og kraftig af bygning. Og så havde han et kraftigt, mørkt fuldskæg, som var mellem 5 og 10 cm lang. Og så bar han altså helt sort tøj, og han talte dansk, men med accent. Og det gør altså også, at politiet i deres signalement siger, at der er formentlig ikke tale om en etnisk dansker. Derudover så ved man lidt mindre om den anden gerningsmand, som politiet altså også stadigvæk gerne vil have fat på. Og det er en mand, som er cirka et halvt hoved højere end første gerningsmand, og som var noget mere spinkel af bygning. Hvor de forsvandt hen og i hver retning, ja, det melder historien ikke noget om. Sikkert er det bare, at de i hvert fald lige nu fortsat er på fri fod. Om Vestegns Politi, de kommer til at opdatere os lidt mere på det lidt senere på dagen, ja, det må tiden vise. Ja, som du også er inde på, Rikke, så er det jo oplysninger, der kommer sådan meget sparsomt og drypvist nu her. Men er der nogen som helst meldinger fra politiet om, hvorfor den her betjent blev truet, altså hvad det var, gerningsmændene vil opnå? Nej, det er i hvert fald ikke noget, vi officielt kan hverken få eller afkræftet. Det, de dog fortalte mig tidligere i dag, var, at de havde været herude til det, de selv betegner som en stor politiaktion. Og det er altså i den forbindelse, at den her hændelse, som de kaldte det på det tidspunkt, skete. Altså i den forbindelse, at den her politibetjent bliver truet med en pistol. Og det er jo selv sagt alvorligt at true en politibetjent. Og når det så sker med et tjenestevåben, så er det jo endnu mere alvorligt. Og så hører det jo med til historien, at det her er Vestegns Politi. Og det er altså ikke mange år siden, at de mistede en kollega, som netop blev skudt og dræbt foran Albertslund politistation. Så det sidder formentlig også dybt i de betjente, som altså indtil for kort tid siden har gået rundt og afsøgt området her med hunde. Hunde, som netop det var en hundefører, der mistede livet dengang for få år siden ved Vestegns Politi. Så derfor tager man det her rigtig, rigtig alvorligt, og derfor vil man rigtig gerne høre fra vidner, som har set de her to gerningsmænd og ved, hvor de er forsvundet hen.